Det er den sidste morgenkaffe klar. Jeg kan nu filme, inden jeg går på ferie. Jeg har en kaffe klar. Jeg var faktisk på ferie efter i dag. Min hud, den er blevet meget bedre på meget kort tid. Heldigvis for det. Jeg prøver en ny foundation kommer i dag. Jeg tror, jeg prøver at blande de her to. Maybelline's Fit Me i 105, og så den fra Wet n Wild. Jeg synes, den her er for tør. God farve. Den her er lidt for mørk og oxiderer en del, og er lige dyb nok. Stadig flot på huden. Så jeg tænker på, at de kan opveje lidt for hinanden. Der er en ratio her. Wet n Wild heroppe, Maybelline hernede. Nu kommer jeg lige lidt hvid i. Nu ved jeg godt, det gik ikke så godt sidst, jeg kom hvid i. Men nu prøver vi igen. Der er 4 dråber her på. Klokken er 8:24. Og jeg kan som altid være klar omkring der klokken 9. 5 minutter over 9, så jeg kan komme ud og nå at få mit tøj på. Inden jeg skal afsted og få mine super bøvlede sko på. Bøtteblend. Det går meget godt med at tone ud det her. Sidste gang jeg gjorde det her, så synes jeg godt nok ikke, det gik så godt. Og jeg tror faktisk, at vi startede den her video ud med en lidt for høj exposure. Jeg fikser det. Er det ikke mere real det her? Fordi lige så snart det ser skide godt og klart ud på min lille flipskærm, så ser det som altid skide elendigt ud på selve SD-kortet. Fordi at det bare fuldstændig dræber alt, og så jeg bliver flad som pandekage, helt hvid i hovedet. Man kan ikke se, at jeg har en næse, og så jeg bliver sådan helt hvid. Meget sjovt. Jeg vil også rigtig gerne sige tusind tak for jeres gode respons på de her morgenkaffeklar-serier. Jeg synes, jeg havde en skide god conversation under den sidste, eller den første, jeg lavede her. Nu kommer vi lidt ned på kæben, så må vi se, hvordan det her det bliver, når jeg kommer hjem i dag. Fordi det har i hvert fald gjort et eller andet for min hud, ikke at have så meget mere op på. Det er helt sikkert. Det er en flot blanding, det her. Det er faktisk en rigtig fin lille mix. Ej, og det er et skide godt farvematch. Jeg er sådan rimelig, wow, this is not too shabby at all. Jeg tror til gengæld, jeg har lidt for meget foundation på min hånd. Jeg kan ikke få det helt brugt. Eller hvad? Jeg mener, jeg er en lille savage og kage af det på. Jeg har også lidt opdateringer på mine ferieplaner. Jeg ved godt, jeg snakker mest, når jeg lægger foundation. Det er simpelthen hyggeligst. Vi kan ikke nå at bestille noget, fordi vi er så sent ude. Sjovt nok. Vi er skide dyrt. Men jeg har brød i august måned, i starten af august, som jeg selvfølgelig er nødt til at komme hjem ligesom at tilse. Jeg kan ikke bare ignorere hende og så bare blive på ferie. Så det betyder ligesom også, at vi skal finde noget, hvor vi kan være hjemme igen i løbet af fredag aften. Fordi jeg skal afsted lørdag morgen. Jeg tager lidt af min makeup for jeg var hårdt i puder, jeg har drysset ud i hånden her. Og så skal jeg lige glatte mine små pølser ud heroppe. Det er bare sådan et standard step for alt makeup, jeg lægger. Så ja, tanken den er, at vi tager en slags lille roadtrip i bil ned igennem den vestlige side af Europa, så vi tager til og puder i luften. Vi har overvejet at tage til Holland, og så til Belgien, og så hjem igen. Og vi har jo alle tre, mig og min mor, vi har alle tre kørekort. Så det bliver ikke noget problem bare at få så meget ud af det som muligt, så vi kan skiftevis køre og se og opleve sådan nogle ting. Jeg tror faktisk, det bliver rimelig fedt. Vi prøver noget andet, en anden type ferie også. Nu vil jeg lige hurtigt se, hvor godt det her kommer til at virke. For jeg vil gerne bruge den her, men altså, farverne er sådan lidt meget små. Det er lidt svært at få på sin pensel, synes jeg. Okay, ja, det her, det går jo sådan set egentlig meget godt. Det bliver bare meget lidt af gangen, jeg gør her. Og så duber jeg bare på, at jeg lige får på min pensel. Det er da pisseirriterende, at den er så lille, men det er nu en fin en alligevel. Det er ikke en helt fjollet farve, synes jeg. Jeg undlader at komme det på min cape, for jeg er stadigvæk lidt nervøs for den dernede, kan jeg godt mærke. Så jeg rammer bare herude bagerst, fordi så ligner det ikke, at jeg har trefarvet is på kinderne, når jeg er færdig. Jeg tænker, at jeg bare tager og blander de to her. Det er meget sjældent, jeg har pink blush på, kan jeg godt fortælle jer. Jeg tænker, hvis det endelig skal være, så vil jeg lige blande det med lidt solpuder. Det er så highlighteren fra den også. Den er meget lysrød, så ved jeg ikke helt, hvordan jeg har det med. Kommer lige på den anden side, så det er symmetrisk. Jeg har den her gammel sag fra Elf, deres baked blush i Pinktastic. Lidt gritty nu. Men, I will be highly reflective. Jeg havde aldrig troet, jeg ville blive hende, der blev gæft af det der High Reflective Instagram Metal Highlight der. Men lige for tiden, det ved jeg ikke. Jeg synes, det gør et eller andet ved mig. Det tager simpelthen for lang tid med en fanbrush. For mig gør det ikke noget, at jeg er metallisk i hele krydderne. Jeg er så lille. Jeg synes faktisk, det ser ret sejt ud. Jeg tror faktisk, jeg er ved at være tilbage på normal tid af, hvor lang tid det tager mig at lave min base. Det tager mig som regel ikke mere end de her 10
7 minutter at få ordnet. Og det er rart at være tilbage til igen, så jeg har lidt mere tid i den anden ende til noget. Det er lidt sjovere, ikke? Det hjælper også lige med at få det sidste highlight tonet ind i huden, så det ikke ser så teksturagtigt ud. Og så løber jeg lige henover. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har prøvet det trick, siden jeg nævnte det. Og komme lidt transparent puder ovenpå. Det tager ikke, altså sådan noget som den her fra Make Up For Ever, fordi den er løs og ren silika. Basically en pissekedelig puder. Så tager den ikke rigtig sådan skide meget væk fra highlightet. Den dæmper lige en lille bitte smule, men den tager lige lidt af alt det der tekstur, man har. Tanken er, at jeg rører min bryn opad, så de stritter lidt med min Mix Control Free. Men det er basically bare at rige tilbage med sådan en her. Jeg er altid lidt forsigtig, når jeg har kommet foundation og sådan noget på, og så rører jeg så opad. Så det kunne få lov til at stride, fordi at den her, den er lidt svær at styre, den her nemlig. Ikke fordi børsten er så stor, men mere fordi, at der er så meget produkt på den. Og det er selvfølgelig nok, fordi den er så stor. Men dopperen kunne godt have været lidt mere stram, den her, så der ikke var helt så meget produkt på, når man tog den ud. Altså, det giver bare et løft til hele hovedet. Bare komme lidt gennemsigtigt bryn, måske. Simpelthen så vild med det. Den her brow gel får lige rum til at tørre, fordi den holder ikke altid lige godt på brynhårene. Så den skal nogle gange lige have to gange. Den har lige fået en omgang. Det skal lige tørre. Klokken er 8.47, så jeg har det som om, jeg har god tid nu. Vi tager min paint pot først. Og jeg ved ikke lige helt, hvad jeg sådan kan nå at lave, men jeg vil gerne se, om jeg kan nå at gøre det lidt smoky. Altså bare lige for at nyde den sidste arbejdsdag med lidt... lidt bombastisk slagkraft. Jeg kan faktisk rimelig fedt med lilla. Det gør vi. Det her, det er en fra Kiko i nummer 3. Det er deres Moon Shadow. Det var en, jeg engang fik af Iben. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kan huske hende. Jeg har nævnt hende en del gange efterhånden, har ikke det? Jeg tager bare sådan en her. Det er sådan en random syntetisk pensel, jeg har liggende. Vinger det en lille smule ud. Nu har jeg fået den sang fra Junglebogen på hjernen. Det er ren og skær nødvendighed. Elementær nødvendighed. Det som du har brug for på din vej. Yeah. Lille bitte smule lang. Herude. Ikke meget, fordi at det toner vi dertil, hvor vi gerne vil have det. Vi starter med små cirkler. Så tager vi den lille tyk ind her, og så... Jeg har sådan en her fra Sephora i sådan en khaki grøn. Det tror jeg faktisk var rimelig sjovt. Det er tættere på at følge med. Gør bare lige sådan her en gang. Så vi gør sådan, vi laver nogle små prikker her hen over i stedet for. Den kommer vist bare helt op til globen, kan jeg se. Så tager vi en lille smule af den her, og så tager vi den hernede under. Jeg har den her over fra Zoeva. Ups, det er fra deres Rodeo Bell. Rodeo Drive, eller hvad den hedder. Og den kommer vi lige... Okay, det blev meget grønt. Duber vi det bare sådan ud over det hele. Vi prøver... Den her nede, den er også fra Zoeva, fra samme palette. Samme lille, bitte palette, den her. Vi tager Preppy der på en H&M-børste. Og nu lader den i globen. Sådan der. Det er også den, vi bruger til lige at komme på herude, så det ikke begynder at blive... underligt. Det er også den, vi lige løber hernede langt. Og så tager vi lige lidt af den grønne farve, jeg brugt. Kommer lige på hernede. Lidt af den mørke farve, jeg brugt der. Det er sådan en gråagtig farve med noget rød glimmer i. Det er ikke rigtigt, fordi man så tydeligt kan se det røde glimmer. Hovsa, tror vi skal have en rigtig godst i spil. Det bliver blown out smoky i dag, kan jeg se. Det ruller vi da bare med, så. Jeg skal have noget varme ind, tror jeg. Skal jeg det? Kan jeg bare gøre sådan her? Dejligt nemt, det her. Come on. Det er da så nemt. Pro tip. Bronzerbørster til alting. Vi tager den her også fra Zoeva. Bum bum. Fra den samme plade. Kommer vi lige derop. Den gule tone gør noget godt for det her, kan jeg se. Ja. Rammer det lige lidt op, så det bliver så køligt imod min hud.
Nu skal jeg også passe på, at det ikke bliver for meget. Tag lige lidt mere af den lille der, du er på herude. Dut. Lidt længere op herovre. Oi. Korrupt på den lille bitte. Den her meget, meget minimalt. Den her igen, det her det er min Suiva 227. Og så nuller jeg bare. Jeg har ikke tid til det her. Jeg tager lige min elf highlight. Se, fordi jeg har så meget af det her herude, så highlighter kun lige herop. Jeg trækker det ikke herned, fordi det bliver lidt mudret, så tror jeg. Ind efter øjenkrog. Kaffe, hurtigt. Den er næsten 5 minutter over. Jeg kan godt lige nu at gøre mig klar på 5 minutter, hvis jeg skal gå. Tag Last Princess. Princess. I den med det røde pynt på. Det er bedre, når de har fået lov til at tørre lidt ud. Den har fået lov til at tørre. Jeg har hår i hovedet. Sådan der. Oops. Jeg kan godt lide at rigtig igennem med min Max Factor Full Slash Effect, den der extension mascara, jeg har. Og grunden til, at jeg går så meget op i mascara, det tror jeg, har sagt før, men jeg siger lige igen. Mine vipper er asymmetriske, og mine øjne er også asymmetriske, så hvis jeg ikke tager mig lidt sammen, så bliver forskellen imellem de to meget stor. Og så tager jeg den blå af dem, eller den lilla, whatever, på de nederste vipper. Ups, den har altid sygt meget produkt herinde. Åh, min woho. Hvide balance. Kunne vi justere hvide balancen kamera? Kunne vi det? Tak. Fuck. Kan jeg lide, når der er kalk? Jeg skal afkalke det lort derud. Og til jer, som nåede helt ned for inden, så vil jeg gerne lige skynde mig at sige, inden jeg smutter, at hvis I har nogle anbefalinger til sheetmasker, de der stofmasker, man trækker hen over hovedet, og sidder i 10-20 minutter, og så tager man dem af igen, når man sætter ind. Hvis I har nogle forslag til, hvad jeg kunne prøve dem, så må jeg rigtig gerne skrive dem til mig. Jeg fandt nogle nede i normalt i går til 15 kroner, og jeg købte en af hver. Vi prøver dem. Jeg har prøvet den hvide af dem i går, og kunne rigtig godt lide dem, og så gik det op for mig, det vil jeg faktisk gerne blive rigtig meget bedre til, fordi du ligesom tvangsfoder huden med gode ting. Hvis I har nogen, som I bruger, og som I er rigtig glade for, så må I meget gerne skrive jeres forslag ned i kommentarerne, fordi at jeg skal på udkig. Hvis det er online, så må jeg gerne link til det. Hvis det er noget, man kan købe i en butik, så må jeg gerne skrive henne. Det var alt for den her video. Jeg skal ud og have mit tøj på, så jeg kommer stadig på arbejde, og så holde ferie. Yeah. Vi ses, guys. I er de dejligste mennesker i den her verden. Som altid, produkterne står nede i beskrivelsesboksen. Jeg håber, I kunne lide, at det blev lidt anderledes. I de første par gange, jeg føler selv den her grønne, pinke vibe, jeg har kørende, jeg synes, det er mega fedt. Smid en tommel op, hvis I godt kunne lide videoen. Abonner, så vi ses til min næste morgenkaffe klar. Det kunne være mega dejligt at have en på holdet. Og glædelig ferie, god sommer. Jeg ved godt, det er august. Fuck det. Better late than never. Vi ses. Hej.